Ole Jakobsen, du er jo en af dem, der har mulighed for at fortælle os noget om, hvordan forholdene var omkring Danmarks besættelse og den anden verdenskrig. Og det vil jeg gerne høre lidt om. Hvordan oplevede du det? Ja, jeg oplevede det jo først og fremmest vel på den måde, at i efteråret 38, tror jeg, november 38, der blev Roskilde jo mørkelagt i 3 dage. Der var en meget stor mørkelægningsøvelse, man skulle afprøve, hvordan og hvorledes det kunne lade sig gøre. Og det var nærmest sådan nogle festdage, kan man sige, for pludselig skete der noget i Roskilde. Så det var meget spændende, og da far jo var chef på Hotel Prinsen, så var der jo rigtig mange vinduer, der skulle mørkelægges. Og der måtte vi børn jo også hjælpe til med at klippe mørkelægningspapir til alle de her ruder, der skulle blændes. Og så det var spændende. Og så var der jo huset derhjemme på Dagmarvej, som det hed dengang. Det skulle jo også mørkelægges. Men da det blev pillet ned, så blev alt nummereret, og der blev skrevet på, hvor det hørte til, for far var overbevist om, at det fik vi nok brug for igen. Så derfor, da besættelsen kom den 9. april, og tyskerne midt på dagen dekreterede mørkelægning over hele landet, så havde Roskilde jo prøvet det før, så det var ikke noget større problem at få det mørkelagt. Hvordan de har klaret sig i andre byer, det ved jeg ikke, men ja, de overlevede. Men alligevel det der, at man så lang tid før havde sådan en øvelse, hvordan reagerer folk på det? Var man klar over, at der var noget i optræk? Ja, det kunne jo ikke. Man havde jo set, hvad der var sket nede i Europa, og hvordan Hitler førte sig frem, og det blev værre og værre, og han brød jo det ene løfte efter det andet. Så ikke mindst i min familie, min farmor var jo født i England og abonnerede jo i hele sin tilværelse på Illustrated London News. Det var vel Englands billedblad dengang. Og vi fulgte meget med i det der. Og englænderne var godt klar over, at det her, det går galt. Så det, vi var orienteret i familien Jacobsen, det er helt sikkert. Men vi havde da ikke drømt om, at vi skulle besættes. Og slet ikke, at tyskerne simpelthen flyttede ind på hotellet den 9. april og lejede nogle værelser der. Og de boede der stort set til krigen sluttede. Det var først de sidste, allersidste måneder, at vi ikke havde nogen boende. Nu siger du, og det har jeg selvfølgelig også læst, at de flyttede ind der den 9. april. Hvem var det, og hvordan var det egentlig at se, at der kom nogen og ville bo der? Ja, det var bestemt ikke morsomt. Jeg må sige, de var meget høflige. Ingen tvivl om det. Så vidt jeg husker, var kommandanten, han var vist reserveofficer, og var egentlig direktør for gasværket i Danzig. Jeg er ikke 100% sikker på det, men det står mig alligevel, som nogen klart. Og de forlagte med det samme, at der skulle installeres telefon på alle værelserne. Og det, vi havde kun telefon på et par enkelte værelser, men telefonvæsenet, de kom og lavede det. Ja, og det blev jo også betalt på en eller anden måde. Så det var en ting. Den anden ting var jo så, at de spiste på hotellet. I hvert fald middagen. Jeg er ikke sikker på, at de var der til frokost. Der var jeg jo i skole på det tidspunkt. Men ja. De havde deres stambord derhen, er det ikke rigtigt? Jo, til en vis grad. Også kun til en vis grad. For de havde jo fået besked på, at de skulle opføre sig ordentligt. Det var den ene ting. Og så kom der ikke ret mange gæster den første tid. Fordi der stod 2 tyske vagtposter uden for døren. Og så ville folk, de ville ikke passere sådan et sted. De troede jo, at hotellet var besat af tyskerne,
Og det var det jo altså ingenlunde. Det varede ikke så forfærdeligt længe. Jeg tror, der gik en måned eller halvanden. Vi var i den gunstige situation af overtjener Harry Petterson, som jo dels havde lært på hotellet i 20'erne, og dels havde været ude i Europa. Han var blevet tysk gift i sin tid, og nu har han altså overtjener på Hotel Prinsen. Og han talte jo altså flydende tysk i 3 grader, fin groft og mellem. Han kunne det hele. Han var gammel garder, flot mand, og han blev forbindelsesofficeren til tyskerne. Far holdt sig væk, og han havde jo et bestemt engelsk-jødisk udseende, så det var bedre, at han blev inde bagved. Og han kunne godt tale tysk, men ikke som Petterson. Og han klarede sig alt det der med tyskerne, og hvis de blev, det kom lidt senere, blev lidt for frække, så fik de altså en opsang, at det var han ikke vant til. Og han ville sladre til sine svigerforældre, hvis ikke de opførte sig ordentligt. Så, og i øvrigt, jeg husker en gang, hvor han gav dem en ordentlig gang røg, og sagde, at hvis ikke det blev, som han ville have det, så skulle de ikke være gæster her. Og så arbejde lige på herr Petersen. Ja, så faldt de til patten. Ja. Han var guld værd. Hvad betød det ellers for hotellet og din familie, at det var besat? Ja, det betød... Ja, i starten var det jo altså var det ret lammende. Og jeg kan huske, at kommandanten spurgte en dag overtjener Petersen, hvordan det gik, og han sagde, det går slet ikke. Der er jo ingen danskere, der vil gå ind i den restaurant, når der står sådan 2 tyske soldater udenfor. De tror, det er et tysk hovedkvarter. Der skal de ikke ind. Så vi lukker nok i løbet af kort tid. En time efter var de der skildvagter fjernet, og man så dem ikke mere. Så han var god nok. Men de var jo heller ikke rigtig nazister, de der, der kom. De var mere eller mindre professionelle soldater. Og ja, og de havde det jo godt. Der var jo ingen fjender til synlædende på det tidspunkt. Men de blev så skiftet ud cirka hver halve år. Hvad var det, de tyskerne kaldte? Danmark flødeskumsfronten. Kaldte de vist nok det danske område der. For der kunne de jo altså få alt det at spise og for så vidt også at drikke. Så det var rekreationshjem, ja. Men der var jo alligevel nogle episoder i den tid, blandt andet der ved Hitlers fødselsdag, der krævede de ligesom, at det skulle de markere, ikke? Ja, jamen det er også rigtigt. Der ville de jo, der bestilte de en middag til en, jeg husker ikke hvor mange, 12-14 stykker eller sådan noget. Og der ville de jo gerne have hagekorsflaget placeret. Og der kunne overtjener Petersen sagde, at sådan et rådede man ikke over. Ja, så måtte man købe et. Det kan ikke købes i Roskilde, der er ingen, der vil handle med det. Så, jamen så ville de sende et flag op fra kasernen, hvor til Petersen sagde, at det er også helt i orden, men de må selv sætte det på bordet, for det er der ingen her, der vil. Så det endte altså med, at de måtte medbringe det her hagekorsflag og selv sætte det på bordet. Der var ingen. Nej, jeg tror, vi er henne i 43 ja. På det tidspunkt. Men lykkedes det dem at få jer til at fjerne Dannebrog? Nej, vi så lavede det som så vanligt, og vi har, jeg mener også, at de der tyskere, de blev placeret lidt afsides. Ja. Ja. Det var ikke nogen, der ligefrem pyntede. Ja. Den 20. april var det jo Hitlers fødselsdag. Ja. Var der nogle særlige episoder i forbindelse med prinsen, du kunne tænke dig at nævne? Hvad med ham, professor Bergel? Han hed Bergel. Bergel? Ja, han var jo udvist for så vidt af Tyskland. Han kunne i hvert fald ikke komme tilbage. Han havde en datter,
boede dernede, og hun fik lov til at besøge sin far en gang om året. Og han havde så et fast værelse på prinsen, og han havde nogle økonomiske interesser i Sverige, blandt andet. Jeg mener, det var inden for tandpasta og sådan noget der, og han arbejdede også for Augsburg, Asger Augsburg, ude på Københavnsvej. Maskinfabrikken Zelandia havde han vist noget kontakt med. Og ellers så lignede han jo en øltønde. Han var meget omfangsrig og rockede afsted. Og han der gik fortrinsvis med at besøge værtshus og drikke øl. Og han startede der om morgenen, om formiddagen, med at gå op ved jernbanestationen og så tage værtshusene på vej. Så passede det meget godt, han nåede prinsen i Algade 13 ved middagstid, så kunne han få sin frokost og en lille lur, og så kunne han om eftermiddagen fortsat ned gennem Skomagergade og drikke øl og være tilbage igen der til kl. 18. Så han havde plads ved bord 1, 2, ved bord 3. Det var lige indenfor i restauranten til venstre. Ja. Men han boede der jo i 10 år, ikke? Jo, han boede der til sit død. Ja. Og jeg tror, han døde i 48. Det mener jeg. Ja. Det var det omkring. Men hvis de ligesom skal prøve at kigge lidt på din egen situation. Der var det jo, at da du blev aktiv, det var jo umiddelbart i forbindelse med din skole, ikke? Hvordan oplevede du den der tur, I havde til København i forbindelse med jeres skoleafslutning? Ja, jeg kan jo huske. Jeg mener, at kunne huske, at vi... I skulle køre med tog til Bakken, ikke? Jo, vi var i hvert fald på Bakken, og vi var også Friluftsteatret derude. Og jeg mener, det var en skærsommernatsdrøm, de opførte. Axel Schütz kom vandrende igennem skoven, syngende og så videre. Det var en meget stor oplevelse. Pragthus sommerdag. Det må have været den 22. juni, mener jeg. Og det var den aften, ja, altså i 44, det var den aften, at Riffelsyndikatet blev sprængt i luften. Og hvad medførte det? Ja, for det første, så blev der jo, det var en meget stor historie, for det var 40 mand, der angreb Riffelsyndikatet og sprængte det i luften, uden at der gik menneskeliv tabt. Men på vej ind til hovedbanen med S-toget der stoppede toget ikke ved Nordhavn station på grund af sabotagen der, og tyskerne var jo meget ophidsede og så videre. Men vi slap altså stille og fredeligt hjem fra en meget dejlig aften. Og samtidig fik vi jo at vide, hvad der var sket der. Det synes vi jo var udmærket. Det var virksomheden arbejdede jo udelukkende for tyskerne lige var til. Det var de jo trukken til. Men hvad medførte den episode? Så det var jo det, der... Ja, så satte det jo i gang. Tyskerne blev rasende, og de henrettede så nogle dødsdømte sabotører, og så blev der endnu mere ballade, og det, der slog hovedet på sømmet, det var vel, at så henrettede de Hvidsten-gruppen, og nærmest pralede med det, og så begyndte generalstrejken, som jo absolut ikke var styret, den kom helt spontant i gang. Og så blev tyskerne endnu mere opbragte, og det endte jo med, at de i første omgang med, at de benyttede Estrups gamle vold rundt om København, og besatte den, så de kunne lukke københavnerne inde eller ude, man kaldte det, hvad man vil. Og lige pludselig, så kunne man altså ikke komme ud og ind af byen, og man, varetransporter kunne man heller ikke få igennem. Og det vil sige, at alle de her tog, der kom fra Jylland, de stoppede Roskilde og kunne ikke komme længere. Og der var mange mennesker, og så måtte Roskilde jo træde i karakter, siger man vel i dag, og se at tage sig af de her mennesker, som jo
slet ikke var forberedt på den udvikling der. Nogen kunne selvfølgelig have nok penge til at kunne tage ophold på hotellerne, men det var jo hundrede af mennesker, som socialtjenesten så måtte tage sig af. Og der lånte man så, disponerede man over Gråbrød og skole, den der dengang blev kaldt for Realskolen, som jo var relativt ny og som lå, ikke, ligger der stadigvæk ikke langt fra jernbanen. Og der indkaldte man så DK, Danske Kvinders DKB og Danske Kvinders Beredskab, lotterne. Og så havde man jo spejdernes hjælpekorps og socialtjenester og så videre. Og vi havde jo ferie, skoleferie. Ja, vi var jo færdige som realister. Så jeg var deroppe og var med til at flytte skoleborde og rydde skoleklasser. Og så lægge madrasser og tæpper ud og så videre. Og lotterne gik jo i gang med at lave mad, og vi knægte. Vi blev også sat til at skrælle kartofler og så videre, så vi kunne bespise alle de her mennesker. Så der skete noget der den 1., 2. og 3. juli 1944. Der var der virkelig brug for hjælp, for at hjælpe disse mennesker. Og det kostede, de betalte ikke noget for det, men jeg tror nok, man stillede en kasse, eller, ja, hvis nogen ville give et bidrag, så var de velkommen til, hvad de penge blev brugt til an og det. Det gik vi jo ikke op i. Vi skulle hjælpe. Det var det, det drejede sig om. Men og der kan jeg huske en enkelt episode. Det var, der kom en mand hen til mig og spurgte, og har flakket lidt rundt og spurgte, er der en, der kan låne mig en cykel? Og jeg havde en cykel med rimelig gode dæk på. Så jeg sagde til ham, ja, jeg har en, der kan du måske lægge. Hvor skal du hen? Jeg skal lige en tur til Helsingør og tilbage igen. Det er jo langt at cykle. Jamen, jeg er hjemme igen i morgen. Så, ja, hvem er du? Ja, det er mig, der barberer op på Hestetorvet. Så du kan komme op og blive klippet gratis. Så det har jeg til gode stadigvæk, for jeg nåede ikke den gang. Men jeg er blevet klippet siden. Ja. Men altså, han fik koden til min cykellås, og næste dag, der stod cyklen der. Han havde været i Helsingør og tilbage. Altså den hjælpsomhed, det sammenhold, der var der. Ja, opgaver skulle løses, og de blev løst. Ja. Hvad var ideen med at cykle til Helsingør? Han må have haft et eller andet presserende. Det spørger man ikke om. Jeg aner ikke, hvad han skulle der. Og han var bare barberen op på Hestetorvet, og han havde forretning i mange år. Men vi skal lige høre en lille bitte smule mere, fordi det var jo som spejder, at I kom ind og var med til at oprette de her nødherberge og at bespise de der mennesker. Hvordan var det? Ja, spejdernes hjælpekorps blev jo allerede etableret i 39, da krigen brød ud, og man begyndte at opbygge noget civilforsvar og noget, der kunne hjælpe befolkningen. Men man skulle altså være 15 år, før man kunne blive medlem af Spejdernes Hjælpekorps. Så jeg kom jo ikke ind før i sommeren 43. Der fik jeg armbind og stålhjelm, og var jo helt overbevist om, at nu vandt de altså 2. verdenskrig. Ja, det så drabeligt ud. Det var en gammel militærhjelm, jeg havde fået. Det var stort skrummel. Og så begyndte man jo også at bruge som ordonanser ved luftalarmer. Man havde jo disse luftmeldesteder rundt omkring i byen. Og jeg blev attacheret Roskilde Egnens Foderstofforening op på Hestetorvet. Og der var de tre voksne, det var bestyrer Poulsen på foderstoffen, og købmand Axel Nielsen, det var naboen, og den anden nabo, det var mælkemanden. Og så var vi så to knægte som ordonanser. Og det var Poul Christiansen, han var FDF'er. Hans far, det var Kordein Fritz Christiansen, som jo var et kendt navn i Roskilde. Og så jeg, sagde hunden. Vi to var ordonanser og skulle, så frem telefonsystemet brød sammen, skulle vi bringe meddelelser, situationsrapporter ned til
kommandocentralen, som lå i Vestergade, i det tidligere kommunekontor i Vestergade. Og den der bygning, den står der stadigvæk, den blev altså nærmest pakket ind i jernbanesvæller og sikret på forskellige vis mod bomber. En fuldtræffer ville jo have udslettet den, men den var altså nogenlunde beskyttet i tilfælde af bombardementer. Men som sagt, Roskilde blev ikke bombeskadet, så telefonvæsenet virkede jo lige fra start til slut, så vores opgave som ordonanser, ja, den blev altså ikke brug for. Hvis vi nu ligesom skal sætte det i bås, det var legalt arbejde, det du har gjort indtil nu. Ja. Ja. Ja, det var det i hvert fald. Men på et tidspunkt stadigvæk. Ja. Ja. Men på et tidspunkt, der kom du så lidt mere aktivt ind i modstandsbevægelsen. Ja, fordi man brændte jo for at gøre et eller andet. Det første, det var jo nok, da jeg blev gammel nok til at blive medlem af Konservativ Ungdom, KU. For der havde jeg i hvert fald set, at der var en hel masse, der ville gøre en hel masse mod tyskerne. Så det måtte man da være med i. Så der meldte jeg mig ind, og det var en noget broget forsamling. Og samtidig var det, der var ikke meget system, fordi næsten ved hvert møde var der kommet ny formand for den. Den gamle var enten blevet arresteret af tyskerne, eller også var han flygtet til Sverige. Så der mødte jeg min senere svoger, han var formand i over en måned. Så blev han sat i Frøslev. Så det er Flemming ude fra Borup. Men der måtte jo ske noget mere. Og så, jeg tror det var gennem familien Traugott Olsen, at jeg fik et præg om, at man kunne henvende sig til tømmergreven Mogens Scheel, som boede nede på Sankt Agnesvej. Så vi var to gutter, to søspejdere, der gik ned og ringede på hos Scheel. Og han kom også og lukkede op, og vi fremførte vores ærne. Og han blev så nærmest videre af skræk. Hvordan og hvorledes? Ja, vi måtte jo så fortælle, hvem vi var. Det trøstede ham noget, for han kendte jo vores familier. Og så vi sagde, som det var, vi var jo to spejdere der, og vi måtte kunne bruges til et eller andet. Og så fik vi besked om at blive stående, så ville han lige gå ind og ringe. Kom han tilbage et par minutter efter, og sagde, at vi skulle gå ned til rundkørslen nede der ved Frederiksborgvej, og gå rundt dernede på et eller andet tidspunkt, hvor vi mødte en mand, som vi sikkert kendte, så kunne vi tale med ham. Det gjorde vi så. Og der møder vi så Uwe Thomsen fra banken. Og han var jo kolonnerådsformand for de gule spejdere. Så ham kendte vi udmærket. Og hans reaktion var der med det samme. Hvad fanden er det jer? Så. Og det var det så. Og så blev vi så indlemmet i, og det fandt vi jo først ud af 5. maj, at der var tre Sankt Georgsgildegrupper af seks mand. Og der blev så, vi havde fået fat i fire kammerater, og to blev vi sat ind i som hjælpere, vandbærere siger man vel i dag, for disse grupper. Vi slæbte ammunition og proviant og håndgranater, og vi var også sanitetsfolk. Vi havde gennemgået kurser i førstehjælp og så videre, så vi kunne altid gøre lidt nytte der. Og vi fik ikke våben, for det havde man ikke endnu nok af. Så vi blev brugt til at spærre af, så man kunne holde folk væk fra steder, hvor man kunne risikere, at det kom til skudveksling. Så sådan var det, og så mødtes vi jo altså der den 5. maj om morgenen og marcherede og listede os op til Klostermarken, der hvor man samlede hele styrken. Og så var vi jo altså
to grupper, der blev sat på arrestationsopgaven. Og den første opgave, det var hernede på Frederiksborgvej med K.B. Martinsen og hente ham. Og det var for nogle af de der gamle spejdere, var det lidt af et chok, fordi K.B. Martinsen havde været spejderfører i Roskilde i 20'erne, og måske den bedste, man nogensinde har haft. Han havde en anden til at hjælpe sig med ulvårene. Det var folketingsmand Poul Sørensen. Han var fører for de små, og K.B. Martinsen for de store. Og de bliver jo kendte personer under krigen der, på hver sin fløj. Ja, sådan kunne det gå. Jeg kunne godt tænke mig at spørge, nu talte du om den der gruppe, hvor I var sammen. Ja. Var det en gruppe, der gik aktivt ind i modstandsbevægelsen? Nej, det var en ventegruppe. Ja. Ja. Så vi har ikke været ude og samle våben op, eller sprænge skinner, eller sådan noget. Nej, det var ikke vores opgave. Så jeg har ikke noget dramatisk at berette. Vi skulle bare vente. Ja. Og I skulle vente på befrielsen? På hvad der ville ske. Ja. Men jeg kan huske, vores gruppefører, det var overlærer Lundby, som jo samtidig var spejderfører i Roskilde. Stor, flot mand. Han har fortalt sidenhen, at han engang i vinteren 44-45, ringer det på døren, og han går selvfølgelig ud og lukker op, og udenfor står der en tysk soldat. Og Lundby, han begyndte at, ja, nærmest at ryste og stamme. Han havde let ved at stamme. Ja, og den her tyske soldat, han spørger så stille og fredeligt, om han må komme indenfor. Og så kom barmhjertigheden jo op i Lundby, og fyren kommer indenfor og siger, jeg er østriger, jeg er gammel spejder. Spejderbevægelsen blev forbudt ved Anschluss i 38. Så, og han havde altså fundet ud af på en eller anden måde, hvem der var spejderfører i Roskilde. Og han havde været med i den store jamboree i Holland i, og det er 1937, der har han været med som spejder, østrigs spejder. Og han spurgte, må jeg lægge uniformen, for jeg har det ikke så godt med den. Og så siger Lundby til ham, hvorfor han kommer sådan snigende der. Jo, han var klar over, at der ingen måtte se, at der gik en tysk soldat ind hos den. Hos spejderføreren. Derfor ventede han til, det var, ja, jeg har sagt, nymåne og så meget mørkt, så ingen kunne se det. Og så snakkede de spejder hele den aften der. Ja. Hvad der blev af ham bagefter, det vides ikke.